Men det var så vildt, bror. Så stod vi, og så lyttede vi til det her. Prøv lige at tjekke det ud en gang. Psst. Kom herhen. Er det din underlæbe, eller går du med rullekrav? Fucking Kim Schumacher, mine damer og herrer. Det kan ikke blive meget mere 80'er. 2 båndoptager. Record og record. Vum til. Og vi hørte det hele tiden. Vi havde simpelthen så meget tid. Prøv det der. Dag, god eftermiddag, og på adventskransen og på fuld på starinkølen. Det er Teknotangomandag, det er 15.05 FM, så ved du godt, hvor du er henne. Du er inde det eneste sted, der jeg tæller de næste fedeste, farligste, festligste, forrygende fartstribede 55 minutter. Fantastiske B3, hele Danmarks lokale. Kom så, Kim. Jeg er Kim Schumacher, manden der mener, man kun er ung en gang, men godt kan være et umodent pattebarn hele livet. Og fra Rosenørns Allé i København, hvor gynekologerne går for lidt, hvis de er bange for mørke snævre rum. Det er Studio 88, din generations musikbrag, kom roligt nærmere. Du vil elske det. Sådan stod vi, mand! Sådan stod vi kraftedeme! Det var den eneste måde, man kunne danse på. Det var det her, mand. Hvad så? Der var en til, der var det. Vi havde